Så længe min sommerferie bliver lidt kedelig. For jeg er jo i Danmark hele tiden. Og når jeg har ferie, så vil jeg godt lidt ud på eventyr. Jeg forestiller mig ikke, man kan komme på det helt store. Ja. Hold fortsætter. Retter du op. Ah, retter. Det så så sejt ud, det der. Nu har jeg slæbt dig med herud. Ja. Til... Wow. Ja. Wow. Hvor eksotisk. Har du nogensinde været ude at sejle før? Altså, jeg har nok ikke eventyrsejlet på den måde, jeg gerne ville. Jeg har jo ikke sejlet over Atlanten. Jeg har ikke været ude på de vilde våger. Nej. Men det kan man jo heller ikke her. Det er Danmark. For fanden. Jeg har nemlig en, jeg synes, du skal med. Wow, hvor ser du adventure-agtig ud. Altså. Det er han også. Ja. Er du ikke det? Jamen, jeg hedder Mark. Og mest af alt, så har jeg nok en rigtig, rigtig, rigtig stor passion for at sejle. Dels i Danmark, også ude i den store verden. Men Danmark kan godt være spændende sted, ikke? Danmark kan absolut være spændende, og det er jo mere lige for. Og det er også især det, vi kan nu have i coronatiden. Din båd ligger her et sted. Ja, den ligger den er så lille, at vi ikke kan se den herfra. Ja. Men der er hjerterum, og min mor har fortalt mig, at hvor der er hjerterum, er der hudrum. Gud, den kan synge, hva'? Jamen det kan den jo også, og man kan sige, at man lige fortalt, at to af mine tidligere er sunket, så der er jo en reel risiko, om end en meget lille en. Ja, okay. Jeg synes jo, de her både er så fede, men jeg synes også, de er lidt, altså, lidt farligere. Altså fordi de sådan er smalle, og det er sådan noget, hov, man kunne lige nemt falde overbord. Ja. Man bliver sådan en gammel dame, når man kommer på den her. Mark, hvordan er hele den her interesse for sejlads startet for dig? Det startede faktisk, da jeg var 17-18 år, hvor jeg blev grebet af at være til søs. Ja. Så havde jeg en motorcykel, jeg gerne ville sælge. Og der var en, der skrev, at han gerne ville bytte med en båd. Så viste sig, at der var en fiskekutter, han gerne ville sælge til mig. Og det endte med, at jeg købte den der fiskekutter i en ren handel. Og jeg blev så forelsket i, at det var mulighed for at komme ud og sejle. Det var lige foran mig. Og så fandt jeg ret hurtigt ud af, at senere fik jeg nogle speedbåder, sådan at det jeg faktisk holdt af, det var at komme ud på vandet, og det var at slukke motoren, være sammen med nogle gode venner, åbne på madpakken, og sidde og nyde og høre noget musik og hoppe i at bade og sådan noget ting. Og så gik der en verden op for mig, da jeg fandt ud af, hvad det vil sige at sejle med sejl og sejle på naturens kræfter. Det er håndlag, og det er håndværk, der er i at sejle. Det kan jeg godt lide. Ej, det giver dig meget, Mark, at sejle. Det lyder fedt. Lige, du kan jo godt høre motoren. Ja. Det er ikke noget, jeg synes om. Nej. Jeg håber, du får lidt af den der lykkefølelse, jeg får om lidt, når vi slukker på motoren. Okay, jeg glæder mig. Vi skal sætte sejlene. Ja. Jeg tror, den bedste løsning nu, når det er dig og mig, der sejler, at du bliver den, der har roret. Yes. Så hvis du tager til siden, så drejer båden selvfølgelig, og så tager den lidt længere ned, så er det lidt mere kraftigt roret. Okay, du hiver lidt i den, hva'? Som jeg siger. Du holder egentlig bare kursen. Yes. Hiver jeg stille og roligt sejlet op. Okay. Og hvis du lige går lidt mere bagbord. Ja. Åh, bagbord højlund, det er den vej. Yes. Godt gået. Fedt. Så er store sejlet lige fat. Nu skal vi have forsejlet op også. Ja. Når vi sætter forsejlet, ja, så vil det komme til at kringe lidt mere. Okay. Så der er det med lige at holde lidt fast. Ja. Er du klar til det? Ja, 100% klar. Fedt. Woo! Tak. Gud, hvor vi vipper nu. Jeg føler, at jeg tog sådan her. Og er du klar til det magiske øjeblik? Ja. Og det er jo, at vi slukker for motoren. Skal jeg gøre noget særligt? Nej, du skal bare holde kurs. Bare styre. Ej, hvor er det dejligt. Fuldstændig ro. Ja, det er lykke. Ej, hvor er det dejligt stille. Det er som om, der er noget, der lige gør sådan her op i hovedet. Puff. Præcis. Kan der komme en så kraftig vind, at båden lige siger, uff? Det ærlige svar er ja. Ja. Men det ærlige svar er nok også ikke de her bølger, ikke den her vind. Okay, godt. Puff. Ej, det er dejligt det her, synes jeg. Så skal vi lave det, vi kalder for en vending. Ja. Hvor vi gerne vil have vinden ind fra den anden side. Så du går bare styrbord, indtil jeg siger stop. Styrbord, og det er den vej. Præcis. Nej, jeg skal en anden vej. Derovre, ja. En anden styrbord. Den her styrbord. Du fortsætter bare. Ja. Fortsætter, så retter du op. Ah, retter. Det så så sejt ud, det der. Nu er du jo sejlet motorbåd før. Ja. Nu er du ude på en sejlbåd. Ja. Du sidder nærmere ordet i hånden. Ja. Du gør ingenting, men hvordan føles det? Altså, det er federe det her, ikke? Der er mere action. Ja. Du ved, jeg tænkte, jeg ved godt, hvordan det er sejl, og det er ikke eventyragtigt nok i Danmark i hvert fald. Altså, det her føles som at være med i familien Bæres program der, ikke? Altså, det er fedt. Jeg tænker helt klart, at der er noget i, at man de ting, man tror, man kender, og man tænker, der kan ikke være noget spændende i Danmark, for jeg kender det hele, jeg har boet hele mit liv. Ja. Hvis man bare lige sådan udfordrer det lidt og tager det et step op, ja, altså, så skal der nok være noget eventyr at finde, ikke? Altså, ja. Eller noget nyt, man kan prøve, eller noget, der kan føles som en kæmpe oplevelse. Og som altså, er en kæmpe oplevelse. Ja. Fordi det her, synes jeg, er en mega fed oplevelse. Altså, ja. Jeg vil ikke have noget imod at bruge 3 uger på det her. Nej. Altså, jeg må også indrømme, at jeg har taget røven lidt på mig det her. Altså, jeg er jo ikke en, der har adgang til en båd hver dag. Nej. Så hvad er der muligheder, hvis man nu tænker, det kunne faktisk være meget nice at bruge sommeren på havet på en eller anden måde?
Det er du ret i, og det er jo sådan lidt den ærgerlige barriere, ja. Det der med, at man skal have en båd. Men heldigvis er der også mange gode initiativer rundt omkring. Der er masser af sejlforeninger, der tager imod en, så man kan gå ned på havnen og byde sig til og spørge, om de har brug for en gæst. Er det rigtigt? Ja. Siger du gæst eller gæst? Gæst. En gæst. Ja, det er simpelthen et sprog. Ah, ja. Klart. Og det kan være nok bare, at man kan lave en god kop kaffe. Eller man kan en joke. Det kan jeg. Det er lidt forskelligt fra skib til skib. Om lidt lige så skal du på roret igen. Yes. Og vi vil gerne lidt op mod vinden igen, som vi kender her før. Bare spændende på den, eller hvad? Ja. Og du holder bare den her kurs. Yes. Nå, så fik vi også lidt vip med. Nå, Line. Ja. Kom vi i havn. Dejligt. Ja. Skib og spibe. Præcis. Selvfølgelig. For det som lige at markere. Ah, men fornemt. At det gik godt. Jeg tager herop, så vi grøver ved de samme. Sådan der. Præcis. Jeg tror mig og Akka, vi kunne få en fin fremtid sammen, hvis vi skulle det. Ja, det virker sådan. Jeg føler, vi fandt hinanden derude. Ja. Ja, jeg tænkte, kan det blive ægte eventyrligt i Danmark, ikke? Men jeg synes alligevel, der var noget ved det her, der var virkelig nice, fordi man bare glemte alt herinde på land. Altså, jeg har det sådan, jeg skal ud og sejle den her sommer. Og jeg skal finde et sted, jeg kan komme ud med sådan en der. Mark, jeg er mega glad for, at du gad have mig med. Tusind tak for det. Jeg er også glad at have dig med ud. Hej, prøv med hende der. Ja, tak. Det går fint. Det går fint. Vi har det også godt sammen.